Øjnenes lys, du ser noget. Du tænker, det må jeg bare have. Til øjnenes lyst hører hele den tomme overdådighed af verdslige udfoldelser, såsom kærlighed til bil, tv, PC, alt det nyeste inden for elektronikkens, moderne møbler, nyt tøj, så du følger moden og så videre. I den dur. Kærlighed til alt det smukke og bekvemmelige. Det kan også være kærlighed til en bestemt fritidsaktivitet. Mange er meget optaget af for eksempel sport, fodbold og jubler over vinderen. De bliver nærmest sure, når de ikke lige får set kampen. Og der snakkes meget om rejser, fritidsaktiviteter og hvor næste mål er for ferie, rejser, og mange snakker op om deres nye ting. Der er meget pral med jordiske ting. Mange ting bliver statussymboler i folks liv. De vil ikke nøjes med det, de har, men stræber efter mere og mere og bliver alligevel aldrig tilfreds. Du kender det. Du ser en ting, din nabo har, eller i forretningen, og tænker, det vil jeg også have. Når du så kommer hjem og har haft tingen et stykke tid, bliver den uinteressant, og du tænker, hvad skal jeg i grunden med det? Ja, du smider den måske ud igen. Det er dit køds begær efter rigdom og misundelse på andre har noget, du ikke har. Det bedrager dig. Tænk på, kan du blive mæt af døde ting? Kan du betale redninger med døde ting? Selvfølgelig må du eje smukke ting. Selvfølgelig skal du have det, der er behov for. Gud giver tingene skønhed, og du kan takke ham for dem. Men du må ikke lade tingene styre dig. Ikke lade dem få magten over dig. Du må hæve dig op over tingene. Giv Gud ære og tak for de gode gaver, du har fået af Gud. Du må lægge alle dine ting, penge, hus, bil og så videre over på Guds alter og tillade Gud gøre med hans ejendom, som han vil det. Måske siger han, giv det bedste, du har bort, og du tænker, åh nej, jeg var da så glad for den ting. Da er du ikke fri af det jordiske, men stadig bundet af døde ting, som en dag forgår. Amen.